om 15 år. Det er meget tidligt at gå i gang med at udlægge sig. Så det er trist at se, det er typisk, så er det også nogen, der har det svært. Men her der er et fællesskab, hvor man godt kan være i det. Godt finde ud af